Børnene kommer hen til en, når vi kommer ud på skolen, hvor vi er tilknyttet. Hvor de kommer løbende hen og hænger i armene på en, fra man træder ind ad døren, til man går, fordi de bare er glade for at se en, og fordi de glæder sig til at sidde og hygge. Og så er det der med, at vi det er godt, hvad vi kalder det en lektiecafé, men det er jo virkelig meget andet end lektier. Vi er der lige så meget for at bare være der for børnene og snakke med dem, og høre om, hvad de laver, og høre om, hvordan de går og har det. Den der med, at man kan se, at de udfolder sig socialt. Fordi at de bliver mere trygge, fordi at lektiecaféen tilbyder noget mere end den der rent faglige lektiecafé. Mit allerbedste øjeblik som frivillig var, da vi fik muligheden for at tage en masse børn og unge med i Fårup Sommerland. Det er noget, de ikke har råd til normalt til daglig, så derfor var det ekstraordinært at kunne give dem den specielle oplevelse. Det bedste øjeblik som frivillig var, da vi her i Plexus på en hverdagsaften, er der en bruger, som inviterer en anden bruger til sin fødselsdag. Den bruger, der bliver inviteret, er aldrig nogensinde før blevet inviteret til fødselsdag før, og ved ikke helt, hvad han skal svare. Han får heldigvis sagt ja, og det bliver en god oplevelse for ham, og endda så god, at han en måned senere, hvor han selv har fødselsdag, inviterer alle de andre brugere til sin fødselsdag. Og det har han heller aldrig prøvet før. Jamen, Ungdoms Røde Kors er jo en organisation med et rigtig godt formål, og det går jo helt sikkert ind for, at vi kan hjælpe hinanden, og vi kan hjælpe en masse udsatte børn og unge. Og noget af styrken i Ungdoms Røde Kors er, at man også kan hjælpe i sit lokalområde, og det synes jeg er rigtig vigtigt. Jamen, det at lave frivilligt arbejde, det er en prioritering. Og selvom det godt nogle gange kan være svært at finde tid i sin travle hverdag, så hvis man virkelig brænder for det, så finder man tiden, og så kan man nærmest ikke lade være. Jeg har haft rigtig, rigtig mange fantastiske øjeblikke som frivillig. Blandt andet har jeg på en ferielejr, faktisk da ferielejren sluttede, så havde vi sådan en krammecirkel, hvor alle børnene og alle os frivillige skulle give hinanden et afskedskram. Og der var, stod jeg ved siden af den sødeste fyr, som jeg havde haft det rigtig, rigtig sjovt med i løbet af hele ugen, og som simpelthen græd for det øjeblik, vi stillede os i cirklen, til han kørte afsted med bussen. Og det var bare så rørende, og jeg kunne ikke selv lade være med at fælde en tår. Ungdoms Røde Kors kan som en etableret organisation sikre både rammer og struktur, som gør, at projekterne kommer godt i mål. De bedste øjeblik som frivillig er som regel, når man oplever, at det, man laver, gør en forskel. Forleden havde vi en diplomoverrækkelse, og i den forbindelse var der en ung fyr, som uopfordret tog mikrofonen og fortalte hele salen, hvordan vores projekt og hans mentor havde ændret hans liv. Så ved man, at det, man laver, giver god mening. Vi ville være et meget dårligere sted for vores unge, hvis ikke vi havde det her samarbejde med Ungdoms Røde Kors. Vi har erfaret, det har UAK også erfaret, at de tilbud, der findes til den målgruppe, vi har, de bliver faktisk ikke benyttet, fordi de er for unge. Og så kan vi også se en stor mangel på ressourcer i det offentlige i forhold til faktisk, at der ikke er specialiseret og målrettet tilbud til dem. Så uden Plexus Plus og Ungdoms Røde Kors, så vil vores unge ikke have det sted at være og føle sig mødt på lige vilkår. Og mange af vores unge har jo været i systemet, siden de var små, og er vant til, at folk kunne gøre noget for dem, fordi de får penge for det. Og da det gik op for ham, at de her mennesker kommer ganske og aldeles frivilligt og ved dem, fordi de gerne ved dem, og de møder lige hver det samme samvær. Han tabte både øjne og ører og næse og mund og siger, hold da op. De kommer, fordi de vil mig helt og aldeles frivilligt.
god råd til udsatte børn og unge kan man altid give. Mine tre råd det er, at man skal aldrig opgive håbet. Der findes altid et håb. 2. Kom ud med dit problem. Man skal ikke holde problemet i sig, da det kan give et psykisk pres på en. Så det er rigtig, rigtig vigtigt, at man snakker med nogle bekendte, snakker med sin familie, eller nogen, man sådan har kontakt til, og som man stoler på, og kommer ud med det problem, man har. Og det tredje er, at være stærk. Selvom man er sårbar og er udsat, så kan man sagtens holde mod op, og det er rigtig, rigtig vigtigt, at man gør det, og bliver ved med at være stærk. Jeg har ikke selv oplevet udsat, men jeg har oplevet andre mennesker at være udsat, og det er også en af de grunde til, at jeg netop har valgt at være frivillig inden for UK. Det er deres kernefokus er at hjælpe udsatte børn og unge. Jeg er forhenværende stofmisbruger og eller misbruger alt, alkohol, kokain, heroin, ecstasy, piller, alt hvad der kan misbruges. Det har jeg misbrugt i siden jeg var 17 til jeg var 34. Jeg har været clean og ædruelig i cirka 10 år nu. Og det er også en af grundene til at jeg prioriterer at lave frivilligt arbejde, fordi jeg kan mærke at jeg får noget ud af det personligt. Jeg vokser af det, og i starten der brugte jeg det på at jeg øvede mig på at leve, hvis man kan sige det sådan. Jeg øvede mig på at være en del af samfundet, og jeg øvede mig på at være sammen med andre mennesker. I det man er meget koncentreret og fokuseret omkring sig selv, når man lever i sådan en verden der med at passe på sig selv og skaffe til sig selv, og i det hele taget er det meget en egocentreret tilværelse. Og ud fra det så profiterer jeg stadigvæk af at prioritere og gøre noget for andre, for det har jeg brug for.